og så optager vi. Det er klokkestenen, Balders tempel, Lemminkainens tempel, ligger i Gombostrand i Finland. Sippoberget hedder det. Og det Sippo, det er faktisk det er Lemminkainens lyd, hvor Seppo, det er Balder eller månebokkens lyd, altså Thors lyd. Men her igennem, der ser vi mellem klokkestenen og den, der holder pålstenen. Her er luft igennem, og dernede, der har vi så vand liggende. Nu prøver vi at trække ud igen. Går vi ud, går vi væk derfra, går vi lidt ned ad Hitåvæggen, som denne her vej hedder. Hitåvæggen. Det er her åen er, og den kommer fra, der kommer man fra en hovedvej, der hedder Borgåvæggen, og Borgå, det er jo så Borgens Ås vej, ikke? Og den går så ned til Hitåvæggen, altså denne her vejen, kan man sige. Men nu vender jeg mig om her, og så får I templet dernede. Bingo. Går jeg ned her, det er de gamle, vi kan se her, de gamle brudte fra Bo's tid. De gode gamle dage, hvor Bo og alle de gamle bokdrenge, de stod for udgravningen her. Som indtil videre går 40 meter, godt og vel, ned igennem bjerget her, cirka 8 meter nede i forhold til vandoverfladen. Hvis vi kigger herfra og hen til templet, så er der cirka 25 meter. Og bålen deroppe, den er det samme. En 25 meter i alt, cirkus, når vi tager den helt ned til bunden. Og det er så Edderstubberen, det er heroppe fra Akka, hun hopper ud, når hun ikke kan mere. Akka, Ukko og Akka. Og Ukko, det er jo, Odin, og så Akka, Odins kone. Og Odin, han er jo som bekendt Balder, når han er i hans unge år, fra han er 27, mens han laver sine minimum 12 sønner og 7 døtre, med Svan, som er Akka, når de bliver pensioneret, Ukko og Akka. Men hun hopper så Edderstubber heroppe fra, det var det, der var pointen. Og det vil sige, når hun ikke kan gå mere og så videre, så får hun lov at tage sig selv af dage. Det var noget, man gjorde dengang. Det må folk ikke i dag. Jeg lige har undertegnet med her. Ja, vi kigger. Det er templet. Halløjsa.